God aften, mine damer og herrer, og velkommen til præsentation af nytårsmenu fra The Fine Dining Room 2024. Mit navn er Jakob, og i samarbejde med mine kompagnoner Jonas Sonne og Jens Christian Andreasen har vi lavet den her fantastiske menu til jer. I den følgende video vil vi præsentere, hvordan vi vil anrette menuerne. Velbekomme. Så er vi nået til vores snacks fra The Fine Dining Room. Der består af vores hjemmefriterede snacks med friteret tomat, vores sardiner, lidt citron og vores nybagte focaccia. Jeg starter med at tage vores snacks, som man tænker, man kan servere på små fade eller tallerkener, alt efter hvor mange I er. Sardinerne har jeg fået med i en lille dåse. Det er super lækre sardiner i solsikkeolie og citron. Jeg giver den en lille smule ekstra citron. Anretter på fad og klar til at servere. Velbekomme. Kære gæster, her med præsentation af forretten. I år har vi lavet en menu, hvor vi har farvekoder på. Forretten er blå. Her har vi røget fanølaks, citrusurter, mezuna, peberrodsfløde, tomatolie, en yuzu mayo og syltet rødløg. Velbekomme. Her med anretning af laksen, som er forret. Placer dine laksestykker på midten af tallerkenen. Tag din tomatolie og bland den op i peberrodsfløden. Forsigtigt vend med en ske og placer det rundt om retten. Tag din yuzu mayo og dyp den på laksen. Placer de syltede rødløg lidt forskelligt, så det giver symmetri. Placer mezuna-salaten oven på laksen. Forret til nytår. Velbekomme. Kære gæster, her med præsentation af mellemret på nytårsmenu. Farvekode gul. I har jeres svampetoast, løvstykkefumé, maltosne, comté, citronkonfit og grøn olie og krydderurter. I tager jeres svampetoast, som er varm, som har været i ovnen. Placer den i midten af tallerkenen. Løvstykkefumé rundt om. Så tager I jeres comté, river ud over toasten. Maltosne, citronkonfit og grøn olie. Til sidst pynter jeg af med krydderurter. Velbekomme. Kære gæster, så er vi nået til anretning af hovedretten. Den har farvekode sort. Her har vi langtidsstegt kalvemørbrad, kartoffel royale, selleripuré, rødvinssauce, hasselnødder og bortaneløg. Hermed anretningen. Placer dit kød på tallerkenen. Anret selleripureen ved siden af. Tag kartoflen, placer den på tallerkenen. Tag din bortaneløg, placer et på puréen og en på kartoflen. Saucen rundt om på tallerkenen. Gem eventuelt lidt i en lille kasserolle til gæsterne, så de selv kan fylde op. Vi slutter af med hasselnødder, som giver det sprøde crunch og giver lidt kant til retten. Placer det ovenpå selleripuréen. Afslut med urter. Velbekomme.
Kære gæster, så er vi nået til desserten. Her med mit take på anretning. Farvekoden på desserten er rød. Vi har marcerin med brumbærmus og hvid chokolade. Syltet brumbær. Knas med orange kant. Og sprød hvid chokolade. Her er mit take på, hvordan vi anretter. Placer kagen i midten af tallerkenen. Åbn din bær. Og placer 3 stykker på tallerkenen. Tag saften og kør den rundt. Tag appelsinkrokanten og kør den rundt på tallerkenen. Afslut med at sætte den hvide chokoladetvil i kagen. Velbekomme. Kære gæster, jeg håber, I har syntes om videoen med vores anretning, og I vil følge denne. Jeg ønsker jer et rigtig godt nytår, alle sammen fra The Fine Dining Room, og håber, I vil få en fantastisk aften. Velbekomme.